På Hornbækvej i Tikøb ligger et stykke Danmarks historie, der blev foreviget i filmen Bagnæsen for benzintanken i år 1960. Så vil jeg sige velkommen til Bagnæsens benzintank i Tikøb. Det er jo blevet et berømt sted, fordi Gisse Nørby og Ove Sprogø og Dirch Passer var forbi i 1960 og lavede filmer. Men inden 1960, der var der jo nogen, der opførte tankstationen, og det var Anker Hansen. Og Anker Hansen, han opførte den i 1946 og drev autoværksted her frem til omkring 1985-86 eller sådan noget deromkring. Og så overtog hans søn tankstationen, og han hedder Niels Erik, og Niels Erik, han kommer her stadigvæk en gang imellem og hilser på, og vi hygger lidt og snakker om gamle dage i Tikøb. For Stig Peter Larsen er gamle dage hans store passion. Derfor har han stået for renoveringen af den gamle tankstation og autoværksted, så den i dag tager sig ud, som den gjorde dengang. I dag har jeg tilbageført, tankstationen, som den blev. Man så den i filmen fra Bagnæsen fra benzintanken. Og det er med samme type stander, det er ikke den, der har været her. Standeren til lyset er en, jeg har fremstillet, så den ligner næsten den, der var på filmen. Luftstanderen har jeg fremstillet, den har været umulig at finde, men hvis jeg finder en dag, bliver den udskiftet til en rigtig slags. Og den lille knallert benzinstander, det er også en ny en, der er kommet hertil, fordi alle de gamle ting var væk. Og det er det jo, fordi tankstationen blev moderniseret flere gange i 50'erne og 60'erne og lidt i 70'erne. Så derfor forsvandt det, fordi det tog olieselskabet jo, og det var her, kan man jo så se, det er Shell, der leverede benzin. Det kunne have været hvilket som helst benzinselskab. Men når man afleverede sine gamle stander, fik man jo bare en ny af selskabet, og så var man jo ligeglad med den gamle. Anker Hansen, der byggede værkstedet i 1946, var byens mekaniker, der simpelthen kunne lave alt. Men hvorfor jeg førte det tilbage til Bagnæsen fra benzintanken, som det så ud der, det er jo for det folk husker. Jeg husker jo ganske tydeligt de tankstationer eller tanke, der var her i 60'erne eller i 70'erne og 80'erne, fordi der kom jeg jo selv og tankede her. Først i slutningen af 70'erne var det jo, hvor jeg kom her med min knallert og skulle have noget knallert benzin. Og det var jo et dejligt sted, fordi man kunne altid få kredit. Så, og det kunne vi ikke over på den anden tankstation i byen, så derfor var det her, man tankede. Og det gjorde næsten alle byens unge jo. Og senere fik vi jo bil, og kreditten var der jo stadigvæk, så derfor blev det jo bare her, vi tankede. Og man kunne altid få et eller andet at vide af Anker eller Niels Erik, fordi det var jo ligesom sådan en livsnerve, man kunne få lidt at vide om alle i byen. Stig er opvokset med værksted, og for ham er tanken noget helt særligt. De fleste af de ting, der er i udstillingsvinduet her, er jo faktisk ting, som har været her altid. Jeg har selvfølgelig suppleret lidt, men de fleste af tingene har ligget her rundt omkring. For da jeg overtog det, var der jo, man må sige, det herskede en del kaos, en del rod, men det var ikke værre, end det jo til at ordne jo, at rydde op jo. Og så fik jeg jo så også lidt af en overraskelse med bygningerne, for de var lidt dårligere, end jeg egentlig lige umiddelbart havde regnet med. Anker Hansens søn, Niels Erik Hansen, overtog stedet i 1985. Og Niels Erik, han havde faktisk en rigtig god forretning, også ligesom Anker havde haft. Men Niels Eriks problem var jo, at der kom nyere og nyere biler. Og Niels Erik fulgte ikke helt med tiden og fik de maskiner og computer og hvad der skulle til for at kunne lave nyere biler. Så de kunder, der kom her, var jo folk med gamle biler. Og dem havde han jo ret mange af i butikken. Og så på et tidspunkt, der kører Niels Erik med aviser om natten. Og så er han her kun om eftermiddagen, og så det bliver lidt sværere. Og så når man lidt op i starten af 90'erne, så skal der nye tanke ned. Og det får han også lov til, fordi det er jo noget, man søger om at få lov til at genetablere, eller nogle nye tanke skal man jo have. Ikke? Og alt var på plads med papirerne, men så var der kommet nye brandvedtægter. Og det gjorde jo, at han ikke kunne overholde de der regler. Og det var før, der holdt tankvognen jo ude på Hornbækvej og trak slangen ind og fyldte. Det måtte den ikke. Den skulle køre ind på grunden.
Men fordi at husene ligger så tæt på beboelse, så skulle der opføres en mur i beton, 15 meter lang og 3 meter høj. Og hvis han havde gjort det, så havde han ikke fået betalt den endnu, fordi man fik ikke andet end 6-7 øre literen på benzinen, så han havde jo haft svært ved at betale den mur, og derfor blev det ikke til noget. Det ville han ikke. Og da der ikke var noget, man kunne tanke her, jamen så kørte folk jo forbi, så kom de ikke lige ind. Når de alligevel var, så fik de skiftet en pære, når de var inde og tanke. Det skete jo ikke, så han mistede jo en masse kunder ved ikke at kunne sælge benzin. Og det var jo faktisk synd jo, fordi han havde jo en god forretning. Altså. Stig er selvstændig blikkenslager, og da han i slutningen af 2012 stod og manglede et større værksted, var han ikke i tvivl om, hvilket værksted han helst ville eje. Den lukkede, da jeg overtog den i årsskiftet 12-13. Der lukkede Niels Erik. Men jeg lovede ham jo, at han var kommet her og lave sin bil, hvis han gad. Og han kommer jo en gang imellem, og det skal han også bare blive ved med. Vi har en aftale. Vi havde faktisk en aftale, sådan så ejendomsmaleren han stod og rystede på hovedet her. Og det var jo, at Niels Erik han gav nøglerne til ejendomsmaleren. Og så gav ejendomsmaleren mig nøglerne. Og så pillede jeg en nøgle ud og gav Niels Erik, så han bare kan komme i sit værksted, som han altid har gjort. Lige her, hvor vi kommer indenfor, der har vi en gammel kompressor med lyd som i fortiden. Sådan hører man det nok ikke mere. Men det kan man altså høre her, hvis man vil høre fortiden. Der var faktisk en ting, jeg glemte, men den kan vi lige tage lidt senere. Her kunne man så pille dæk af for at afbalancere dæk. Det holdt man lige i det her hjørne her, og det var mægtig smart. Tidligere stod den her store armbold ikke her, den stod over i midten, men så kunne man jo sætte hjulet på her og afbalancere. Og man kan godt se, at der har været afbalanceret hjul her mange gange, fordi når der så var pløre på hjulene, så sprøjtede det op ad døren. I dag der har man sådan en flot skærm henover, så man ikke kommer til skade, men det var der ingen, der tænkte på, dengang det foregik. Men herinde i det lille rum her, der har man jo udstillingsvinduet, og man har lidt reservedel. Og nogle af reservedelen, der ligger her, jeg ved ikke, hvor længe de har ligget, men nogle har måske ligget 50 år, nogle har ligget her i 73 år, fordi det er 73 år siden værkstedet åbnede. Det er ikke til at vide helt præcist. Og da jeg snakkede med Niels Erik med at overtage det, blev vi enige om, at det her rum, det skulle have lov til at blive, som det altid har været. Så derfor har jeg ikke flyttet noget hen. Jo, det vil sige, at jeg har fjernet noget affald og noget papir, der lå på gulvet. Men aftalen er bare, det skal se sådan her ud. Al den tid, jeg har det, der flytter ikke en skrue herinde. Simpelthen, det er det. Og da jeg så snakkede med Niels Erik, så kiggede vi lidt på de her strømfordeler, så siger Niels Erik, hvad er de her strømfordeler til? Så sagde han, en bil. For han vidste nok heller ikke helt præcis, hvad det var til. For det er jo noget, han enten har pillet af noget, der kunne bruges igen, eller nogle nye, der bare papkassen er væk. Ikke? Og så er der jo så pakninger og kilderamme i mængder. Nogle har spurgt, om der lige var en kilderamme til noget, så siger, at det er der nok, men I får den ikke, fordi den er nok for mør eller dårlig, så den ikke vil holde. Så det er sjovt, at de hænger her på. Og herovre i den her ende, der havde man jo selvfølgelig kasseapparatet, og det er jo bare en skuffe, og ikke andet. Man har bare en skuffe. Og nede i skuffen, der ligger Ankers kørekort faktisk, ham der åbnede værkstedet. For Anker, han gik ikke med sit kørekort, han tog det jo bare lige i lommen, hvis han skulle prøve en bil. Så lå det jo altid herinde, så vidste han, hvor det var. Der er faktisk også en anden sjov ting, der er blevet en museumsgenstand. Det er den, der står lige her. Der er nok mange, der slet ikke ved det, men det hedder faktisk en fluesmækker. Der lagde man et papir op i her. Så satte man lige, hvad man havde købt, og så kørte man en gang med den her frem og tilbage. Og så var det, når man havde kontokort. Fordi det lagde man op i, og så havde man numrene på, hvem det var, der havde købt. Herinde er der i hvert fald fortid, så er der basker. Jeg vil lige sige, der er sket lidt her med hensyn til eltavlen. Da jeg købte den, Niels Erik, var der monteret en ny eltavle. Den havde fået pillet ned og lavet en gammel igen.
Problemet var bare, at her sidste år, der kom de og skiftede min fine gamle måler ud med sådan en moderne en. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved den, men jeg skal nok finde på noget. For den passer jo ikke lige ind i det, som der er. Det ærger mig noget, at de fik smækket ned på. Det var det, jeg glemte at sige før. Jeg vidste nok, der var nogen, der ville træde på slangen. Det var jo sådan, når man kørte ind på en tankstation før i tiden, så ringede klokken, så kunne mekanikeren, han stod jo nede i graven og lavede et eller andet. Så kunne han lige høre, der var en kunde, så løb han lige ud og tankede, fordi der fik man jo betjening dengang. Der var ikke noget med, at man selv kørte ind og stod og rådede med det. Nej, der sad man bare i bilen og ventede, og så blev der tanket, og så betalte man. Og så kom tankpasseren ud med byttepengene. Det var meget smart. Og rart. Vi må jo se at få det genindført. Det vil jo skaffe nogle folk i arbejde, men... Stig elsker det gamle værksted. Og selvom det i dag er hans, står Anker Hansens gamle filebænk lige der, hvor den altid har stået. Og den har stået i værkstedet, siden det åbnede i 1946. Og noget af hans værktøj. Jeg har så også noget værktøj dernede bagved i nogle skuffer, så er Ankers gamle værktøj. Og hans gamle svejseapparat over hjørnet er, og hele hans store tavle herovre bagved med værktøj. Noget af værktøjet har hængt her lige siden værkstedet åbnede, fordi jeg har nogle billeder af værkstedstavlen med alle de fine ting, og de er her. Og jeg har fundet dem alle mulige steder her, nede i graven, i en skoletaske, og alt muligt lå der rode rundt her. Men jeg har fundet det og hængt over plads. Det er et stykke fortid, som man næsten ikke finder nogen steder. Autoværksteder er blevet moderniseret, lukket eller flyttet. Eller det her, det lukkede jo aldrig, kan man sige. Det stod jo på fra 1946 til 2000, eller overskiftet 12-13 der. Ikke? Og man må sige, den fortid der, jamen den, jeg holder bare meget af den. Og det er jo helt beroligende at gå herind jo. Altså, der er ikke så meget hul og meget her med computer og alt muligt. Og det skal der heller ikke være, fordi det skal være et roligt sted, for jeg bruger det jo i dagligdagen jo, som blikkenslagværksted i den anden halvdel, men det går vi lige over til. Så jeg har bygget værkstedet om og lavet det der indskudte dæk for at få alle mine remedier til mit blikkenslag og VVS-halløj derop, plus en lille frokoststue. Man kan sige, jeg har malet alle mine maskiner samme farve som døre og porte og sådan noget, for at få det til at passe ind. Fordi nogle af de maskiner er jo alt for nye, men så måtte jeg jo lige finde på noget, så det kunne passe lidt ind i det her system. Og så har jeg jo den her, kan man sige, fri. For nogle gange har jeg behov for at køre min firmabil herind og tømme den eller et eller andet, ordne et eller andet. Så derfor har jeg den her bane fri. Jeg har lagt plader henover her, hvor der er jo en grav ned under, man kan gå ned og man kan stå i og lave bil. Faktisk er det den her, hvor Ove Sprogø, han er i filmen, når man ser på et tidspunkt. Men jeg har alle brædderne, men jeg har jo taget dem af, for her skal jeg kunne køre med en palleløfter og med sækkevogn og alt muligt, så der kan jeg ikke have brædderne liggende. Jeg har jo brædderne liggende over i autoværkstedet, kan man sige. Der har jeg stadigvæk alle de gamle fine brædder med olie på. Så en dag, hvis jeg ikke vil have blikkenslagværkstedet her mere, så kan jeg lægge alle mine brædder i igen, og så bliver det jo helt, som det har været. Ja, Stig elsker historie, og han kender så sandelig historien bag værkstedet og den berømte tankstation i Tikøb. Her har vi tegningen, som blev sendt til Tikøb Kommunekontor i deres bygningsafdeling. Og det er murmester Otto Gunnarsen ude fra Harshøj, der har lavet tegningen. Han byggede næsten det halve af Tikøb. Og her har man så byggetilladelsen. Anker, han har fået lov til at opføre det her. Men dengang var det jo det er Gunnar Jensen, der har skrevet den. Så det er ham, der ansøger. Det er ikke Anker, der ansøger, men han gør det på vegne af Anker. Og Gunnar Jensen der, han murede jo alt i byen. Og faktisk ved jeg ikke, om min farfar har været med til at mure den her. For min farfar arbejdede hos ham lige efter krigen. Men jeg ved ikke, om han var med her, og det ærger mig lidt, og jeg har ikke nogen, jeg kan spørge, fordi dem, jeg skulle spørge, de er heller ikke mere. Og det er noget ærgerligt. Men i hvert fald fik de jo klasket nogle mursten oven i hinanden, og fik opført den her lille bygning.
Den allerførste bil, der kommer ind, det er en Ford A, der holder her. Nej, det er en løgn. Det var en dejlig løgn. Det var en Chevrolet fra 1926 eller sådan noget. Og så holder der en motorcykel på billedet, og det er Ankers motorcykel, for han havde ikke bil på det tidspunkt. Så de billeder, der er lige her, også det der billede, det er også fra, da værkstedet lige præcis havde åbnet. På taget er der et skilt, hvor der står telefonnummer og Tikøb Autoværksted. Det her billede, jeg viser her, det er fra filmen Baronessen fra Benzintanken. Og dem er der en del billeder af. Det der billede er jo selvfølgelig herfra, men det der billede, hvor Dirk og Sprogø står på, det er fra en kulisse, de havde. Fordi de indvendige optagelser er meget få i filmen herfra, og resten er lavet i kulisse, fordi det, så var de jo fri for at køre herud hver gang. Her er et billede af Gita Nørby i brudekjole, lige inden for porten, så det er jo herfor. Og så er der jo Ove Sprogø, og hvad var nu hun hed, Maria Garland, og Dirk Passer. Og det er taget, de to billeder er taget ind i haven inde ved siden af, fordi det var også Ankers hus derinde. Og når de havde pause, gik de derind og drak kaffe. Og her der har vi så Annelise Renberg, hende der var instruktør på filmen. Og her har vi så også Annelise Renberg og Ole Lytten, som filmede den. Og Dirk og Gita lige herinde. De stod faktisk lige her, hvor vi står. Fordi bagved dem kan man jo se den dør, der er derovre. Og det er ikke nok med, at man kan se døren af der. Man kan også se sådan en lille håndtag på, og det er faktisk boremaskinen. Den står også endnu. Det ene med Ove Sprogø hernede i graven med en fedtsprøjte i hånden. Og da jeg overtog værkstedet her, der var det sådan, at Niels Erik han hjalp med at rydde op. Og så en dag jeg kommer så i jerndyngen, der lå Ove Sprogøs fedtsprøjte. Det kunne jeg jo godt se, så jeg gik over og tog den op af jerndyngen. Så her har vi den. Så den kan jo ikke blive smidt ud, sådan en her, når Ove Sprogø har brugt den. Det var sådan en, man kunne skifte patroner i, så man kunne få forskellige fedt, men det tror jeg ikke, Ove Sprogø han gjorde i filmen. Så har vi et billede her, hvor Anker han står inde i det lille udstillingslokale. Det er, som jeg husker ham. Sådan var det, da jeg var dreng, når jeg kommer med min far. Sådan var Anker, han var inde i sit lille kontor, og så var han altid kulsort og tvist i lommen og sådan noget. Rigtig autoværksted. Da jeg købte den i årsskiftet 12-13, der var jeg ikke klar over, at det var så alvorligt fat med bygningen egentlig, fordi jeg måtte have alt pussen af bygningen, for det var helt løst. Den har jo ikke fået kalk i mange år. Og stillads på at reparere tag, meget reparation af tag, fordi det var heller ikke så godt. Men stille og roligt, så i løbet af et års tid, så fik jeg nogenlunde skik på den. For jeg ryddede op, og faktisk er det her fra sommeren 14, hvor jeg lige havde en lille bil ind og reparere, inden mit blikkenslagerværksted sådan rigtig kom i gang, så havde jeg lige en bil ind. Stig har lagt mange penge, og endnu mere tid i den gamle bygning på Hornbækvej. Jamen, den betyder jo alt, mand. Jeg kan jo ikke... Jeg har jo overvejet allerede at sælge, men det kommer jeg aldrig til, fordi det kan jeg slet ikke nænde. Altså, hvis jeg kan tage det med over på kirkegården, så gør jeg det jo. Men det kan man jo ikke. Men altså, jeg tror ikke, jeg nogensinde vil sælge den. Jeg ved det ikke, men der kan jo ske mange ting her i livet, jo, så man bliver nødt til det jo. Men det er, den har bare et eller andet... Det var også det, man er kommet her, ligesom var en lille dreng. Ikke? Altså, jeg har været 4-5 år, jeg kan huske, at jeg kom her med min far. Ikke? Altså... Og minderne fra barndommen fylder stadig meget for Stig. Og da jeg kom med min far, der var lille, der holdt der herovre i den her side, på den her side, hvor jeg har, der holdt en Chevrolet-bil, som var Ankers.
Og den der Chevrolet, den kiggede jeg på hver eneste gang, og jeg var så interesseret i gamle biler allerede, da jeg var helt lille, så det var helt tosset jo, ikke? Men så pludselig en gang i 70'erne, slutningen af 70'erne, jamen så var bilen væk. Så den blev solgt til Tyskland, ikke? Og det ærger mig jo grusomt. Men jeg har ikke prøvet at spore den endnu, men den må være også en eller anden samler et sted jo. Og hvis den så er til salg, så kan det da godt være, den lander her. For nogen er det måske besynderligt at bygge nyt til gammelt, men det er det eneste, der dur for Stig. Jamen, jeg har det sådan med, det er godt for mig selv, men det skal også være godt for andre. Altså, de skal se, hvad det var engang. Altså, vis dem nu, hvad der var engang. Hvad kommer vi fra? Ikke? Det er jo det, der er sådan. Og det har jeg det med næsten alt. Det skal helst være gamle. Ikke? Og jeg råder også helst med gamle ting. Ikke? Altså, også på mit arbejde, hvis et gamle hus, det er mere interessant, end at bygge nyt. Det gider jeg ikke. Det skal være noget, hvor det er svært. Ikke? Altså, der skal være noget, man skal bruge den øverste etage til. Ikke? Man skal tænke sig om, når man skal finde på noget. Vi skal have noget til at ligne. Og så er der ikke nogen, der kan se, det ikke er det helt rigtige, men hvis vi kan lave det, så... Ikke? Der var jo nogen, der sagde, at du skal have nye aluport i her, da jeg købte. Altså, det skal jeg nok ikke, vel? Det passer jo ikke rigtigt. Jamen, de kunne bare sige, at jeg skal ikke have... Jamen, du skal også have isoleret. Nej, det skulle jeg ikke. Så der er ikke noget isolering her. Der er lidt 100 mm isolering i loftet, ikke? Og det er fint, ikke? Så må der bare være koldt, ikke? Så må man arbejde så varmt, jo. Det gjorde Anker jo også. Han havde jo ikke, altså han havde jo det der fine oliefyr til sidst. Men da han startede her, var det en kakkelovn og en tørt twist og noget olie, der kom fra en dunk, der drøbede ned på. Det var varme, der var her. Så når man var mekaniker her, så skulle man altså arbejde. Så nyttede det ikke noget at bare sidde stille jo i frokoststuen eller et eller andet smart, ligesom det er nu om dagen, ikke? Med store glashuse til biler. Det er, her arbejder man. Det var virkelig et sted, der skulle... Og det gør vi stadigvæk. Det er ikke lavet om. Så næste gang du kører forbi det lille værksted i Tykøb, så tænk på, at dette er et stykke Danmarks historie, der er genskabt af en mand, der elsker de gode gamle dage.